Den vildeste succes af Werner Valeur. Min succeshistorie med Billy og hvad du kan lære af den. Limited Pink Edition. Forord. Toge Kruse, nu Werner Valeur, er ikke kun af udseende en hybrid mellem ZZ-top-gitarristen Billy Gibbons og en Vesterbro-hipster, en vildmand, hvilket hans pludselige navneskifte for nylig også vidner om. Han har i sit nye navn skrevet endnu en bog, og den er, som han selv, vild, og i det hele taget kan den ses og læses som en art kropsliggørelse og manifestation af Werner selv. Ærlig, autentisk, spontan, stridende, kontrastfuld og sjov, udover at den er båret af en tydelig stolthed over det, der er opnået, samt af en glæde ved at storytelle og fortælle anekdoter. Mere end det er bogen også en form for redskab, da der i den øses af erfaringer, gode råd og konkrete anbefalinger relateret til en bred palet af emner, fra hvad man skal huske på, når man starter virksomhed, over cheat sheets til den nyudklækkede chef, information om, hvordan man både værdiansætter en virksomhed og ligeledes sælger den, til lister over de mest brugte termer inden for SAS. Bogen har dog også til tider en filosofisk komponent, når Werner turnerer om begreber som succes og work-life balance, samt om det at få børn i kombination med det at drive virksomhed. De mest spændende mennesker er for mig ofte de mest kontrastfyldte. Dem, der overrasker og har en bred både spændvidde og båndbredde. Sådan et menneske synes jeg, Werner er, og det bærer hans bog også præg af, hvorfor bogen, ud over al den praktiske information, den indeholder, også er god underholdning. En hardcore redaktør vil måske finde den lidt rodet til tider, men det synes jeg faktisk klæder den. Det kommer vel også med territoriet, når man skriver i et interessant nyt grænserum mellem biografi og opslagsbog. Jeg tror og håber, at mange vil få glæde af bogen, og især den eller dem, der overvejer at starte virksomhed, eller måske allerede er i gang. God energi, læse og opslagslyst. Christian Nicolas Stadil fra Corona-lockdown i Holte, maj 2020. Grib de muligheder, der ligger foran dig som iværksætter. Alle drømmer om at få succes, og mange ser iværksætteri som den lette vej til at blive mangemillionær. Find på en idé, stift en virksomhed, skab vækst og sælg. Når historier om, at den og den tech-virksomhed er blevet solgt for astronomiske beløb, ligner iværksættere moderne guldgraver, der alle jagter den store guldår. Men når dollartegn og glimmer skygger for udsynet, er det nemt at overse, hvor meget. Sample complete. Ready to continue?